dag får et lidt anderledes oplæg til timen. Og det gør jeg, fordi at jeg har været på kursus, og jeg har lært noget omkring det begreb, der hedder flipped learning. Flipped learning består i, at I får en opgave hjemme, en videofilm, en stumfilm, som bliver sendt til jer, måske på fronter, eller I skal ind og finde på YouTube. I det her tilfælde er det mig, der er med på filmen. I andre tilfælde vil det måske være andre personer, eller ja, det ved jeg ikke, stumper, jeg har fundet på nettet. Men det, der er hele ideen med det, det er, at I får en stumfilm, som I skal se. Det er jeres form for lektie, i stedet for at læse i en bog eller andet. Så får I sådan en stumfilm, I skal se. Og derfor så har I allerede tilegnet jer en viden, når I kommer i klassen. I stedet for at jeg står og bruger, det ved jeg ikke, en halv time, eller hvor meget det nu kan være, på at lave et oplæg, så får I det hjemmefra, sendt med posten, om man så må sige. Det var ikke rigtig muligt for mig at lave et oplæg, som handlede om transport og logistik, og da jeg egentlig godt kunne tænke mig, at vi arbejdede med noget helt andet i dag, så tænker jeg, at I får muligheden for at blive hørt, når det drejer sig om, at I skal ændre måske måden, at HG er sat sammen til. Så derfor så vil jeg gerne have, at I laver følgende opgave.